Jamen, så vil jeg godt have lov til at sige velkommen tilbage til en video mere. Tosserne, de er... Vi kom til hovedstaden. Uha. Der er mange biler herinde. Meget trafik, mange cyklister. Og meget af alting. Men vi har fundet et sted, vi skal prøve herinde, der hedder Carlas. Jo, Carla hedder det. Restaurant Carla. Den ligger næsten lige omkring Rådhuspladsen herinde i København. Så har vi bestilt et bord inde. Og der skal vi ind og have noget god mad. Og så håber jeg på, at vi kan få lov til at filme. Jeg beklager lidt, der er lidt langt imellem videoerne lige i øjeblikket, og det er der ikke nogen grund til at gå ind i her. Det kan vi tage på et andet tidspunkt, så lad os dampe indenfor, og så ser vi, hvad de har at byde på herinde hos Carla. Jamen, så vil vi gå i gang med at kigge på menukortet og se, hvad de har spændende ting at sære. Jeg er sulten. Er I sultne? Ja. Aha. Ja. Børnene har taget med i dag, jo. Og lille mand. Og en helt ny en. Herovre. Der ligger en helt ny en i. Ja, vi er blevet bedsteforældre igen. Så har vi været hele vejen rundt her, hvor alle har blevet enige med sig selv om, hvad de skal have at spise. Ja, vi kan jo tage det, når maden kommer på bordet. Men jeg skal i hvert fald have Carlas gryde. Det er åbenbart noget, der er sådan lidt specielt her. Carlas gryde. Det bliver lidt spændende at smage, hvad det er for noget. Ja, hun er ikke ret stor. Det er hun ikke. Nå, er I klar til lidt mad? Ja. Ja, det er godt. Det skal nok blive godt. Svigermor er også klar. Ja. Vi er sultne. Så kommer der mad til folk. Ej, det ser sgu da godt ud, hva'? Snitsel, hva'? Ja. Ja, tre snitsler og et par gryder. Og nuggets til den unge mand. Skal vi lige se gryde her? Paprikagryde. Det ser sgu godt ud. Det bliver spændende at smage det her. Jeg er sulten. Oh, det ser altså godt ud, der gang. Det ser godt ud. Ja, jeg kan lige starte med dig dernede og se, hvordan din snit der ser god ud. Snit. Ja. Smager det godt, Jesper? Og brun sovs er det hele, hva'? Ja, ja. Den så varm ud. Kan vi se, om vi kan filme med morfar, din? Ja. Vi kan starte med en små pølse. Det ser også varmt ud. Der er altså et eller andet rigtig godt til pølse. Ja, det kan et eller andet. Og svinemad, var. Ja. Ja. Bare at du smager sig godt. Er det godt, Jesper? Ja, det gør det. Det gør det.
Det smager godt, det her. Nå, vi vil gå i gang med at spise lidt mad og nyde det her hos Carla. Hvordan er snitsen? God sovs? Mm. Ja. Og min svigermor også tilfreds? Og det her, det smager skide godt, det her. Det kan jeg godt sige dig. Det er godt. Jeg er snart ved at være færdig. Men det smager dejligt. Ja. God bacon. Den top. Hun er også tilfreds. Endelig. Ja, endelig. Jamen, det var restaurant Carlas inde i hjertet af København, sådan lige her omkring Rådhuspladsen. Og den ligger sådan set lige dernede på venstre side. Der ligger Rådhuspladsen. Og for sådan 3 gange snitsel og 2 gange Carlas gryde og en lille børnemenu med lidt sodavand og lidt ting og sager til. Jamen det blev jo 1336 kroner, står der. Ja, sådan er det jo. Det er jo voksenmad jo, og voksne priser her i København. Men det smager godt, og vi er med det nu. Så nu bevæger vi os hernede mod min svigermor, og så tager vi den derfra. Men det var godt med en lille video. Jeg håber, I har nydt det, og lige har været med en gang her på det. Men igen, som jeg har sagt før, der kommer flere videoer, og vi skal nok være lidt mere ops på at få lagt nogen ud. Jeg ved godt, der er kommet så mange ud her den senere tid. Men sådan er det jo. Men hvis I kigger forbi Carlas her, og efter at have set videoen, så sig lige, at I har set videoen. Men vi siger tak, fordi I kiggede med, og have en rigtig god aften og god weekend. Og have det rigtig godt.